Endelig er det altså blevet tid, mine damer og herrer. Vi skal have fyret op for noget corner af Premier League endnu en gang her på kanalen. Serien vender tilbage for tredje gang allerede i løbet af den her serie her, bare i FIFA 21. Jeg ved det godt, det er lidt ærgerligt, også fordi jeg er bare bange for, at der er rigtig mange, der er sprunget fra allerede. Så skud til jer først og fremmest, der stadigvæk ser med på serien. Pisse fedt, at de gør det. Nu må vi se, hvordan det går i hvert fald. Vi skal have afsluttet den her serie her, det er jeg 100% fastlagt på. Og ja, hvis folk er sprunget fra, så er det, hvad det er. Jeg forstår det godt i hvert fald. Vi kører cap igen i dag, fordi håret igen. Puha, ja, det er slemt, men i hvert fald, som I kan se på titlen, så er det her en lidt anderledes video faktisk, en lidt anderledes episode af Kongen af Premier League, og det er simpelthen fordi, det nævnte jeg også i min video her den anden dag, den her Kongen af Premier League skulle allerede have været ude for sådan en uge siden mindst. Problemet var egentlig, at jeg har siddet og redigeret i det bagefter, og det der sker, det er simpelthen, der er et problem med selve optagelsen, videooptagelsen af gameplayet. Der er simpelthen det, at nogle gange randomly, jeg kommer også til at se det faktisk, tror jeg, i klipsen her, så springer det bare midt det hele i tid, så det springer måske bare sådan 10 sekunder længere frem. Så det vil sige, at det altså mit facecam, mit webcam, jeg har optaget ved siden af, det er jo hele tiden ud af synk, altså fordi, hvis den springer 10 sekunder frem i tid i gameplayet, så mit webcam, det er jo lige pludselig, det følger jo lige pludselig med længere, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så ja, derfor kommer det til at være på den her måde god gammeldags live commentary, vi sidder med her i stedet for, hvor jeg sidder og snakker ind over alle klipsene, ligesom JK gør, men I kender det fra hans Draft to Glory og hans fra Skrot til Slot også. Her gør vi altså bare med webcam på, så det bliver lidt mere spændende at se på, det ved jeg ikke, om det gør. Vi prøver i hvert fald at give det en chance her, men jeg har egentlig bare sat alle klipsene sammen, som der altså highlights fra alle kampene, og så sidder jeg og kommenterer over det, og så må vi se, hvor spændende det bliver. Så vi starter altså ud med, at vi kan se her engang, mine damer. Her har vi altså stillingen. Det er altså United, der ligger nummer 1. Vi ligger bagved med 4 point, så det er lidt lille bitte smule tæt løb, vi har deroppe foran. Vi skal passe på, at United ikke stikker af for os i hvert fald. Først og fremmest, det er det allervigtigste. Og det skal vi altså starte med at forhindre her, hvor vi stiller en... Vi laver en holdopstilling her, hvor... bare lige for at få den genopfrisket for en god ordens skyld, sådan plejer jeg at se ud, så vi er sammen med på det. Der er ikke nogen ændringer siden sidst, men bare lige hvis, som sagt, nogen af jer ikke kan huske, hvordan det er, den ser ud, så har jeg i hvert fald lige her, vi løber den lige hurtigt en gang her. Vi har så som han Nikolas her på bænken, mine damer her. Ham skal vi have brugt nogle gange, og det kommer vi også til at gøre i den her episode her. De der 5-stjerners venter, 5-stjerners fagfod. Det skal vi prøve en gang imellem at få brugt. Som sagt, vi har så den første kamp her, det er mod Southampton, hvor vi stiller op sådan her med Kepa på mål. Aspi, Silva, Sumar, Chilwell, Kante, Kursi, Jorginho og Sieg, og så har vi altså Werner og Havertz foran, som vi altid plejer at gøre. Og det jeg gør, det er, i den første kamp her spiller jeg på verdensklasse. Og jeg kommer til at pille lidt ved den her episode her, og se om vi kan få den op på et lidt højere niveau. Fordi det er jo det, der egentlig er planen på den længere sigt. Her kan vi se, det er altså, vi ligger ind til Havertz, gør det til 1-0 på et oplæg af Sieg allerede efter 6 minutter. Og man kan godt føle hurtigt i kampen her, at der måske skal nogle ændringer i Sveriges grad. Måske er verdensklasse alligevel ikke. Det er måske lidt for let alligevel. Vi kan se allerede her, ikke engang 20 minutter spillet, og så laver Timo Werner altså lige den basse der. Skide godt sparket ind af ham. Lækker basse, han får scoret til 2-0. Og så var vi altså, vi var i cruise control herfra. Der går legit ikke engang 3 minutter efter, så laver vi et angreb her. Prøv lige at se den der, bum. Op til Havertz, tager bolden med. Han lover egentlig bare direkte imod mål. Dribler ind der, finder Timo Werner på midten og gør det til 3-0. Og det var så der, jeg sagde til mig selv, eller jeg sad og sagde det, da jeg optog sjov nok med min webcam. Ja, lad os bare simulere resten af kampen. Lad os så 3-0 efter 30 minutter, og altså, hvis jeg spiller resten af kampen, så vil den jo blive sådan fucking 10-0 eller sådan noget. Det vil ikke være sjovt at se på. Vi vinder 5-1 ved at simulere resten. Danny Ings får reduceret, men Havertz og Tammy Abraham gør det altså til 5-1. Samlet. Vi skal videre her, vi skal spille noget Champions League, hvor gruppen ser således ud her. Med en sejr, hvis vi vinder vores næste kamp i den her gruppe her, så er vi sikret at gå videre ligegyldigt hvad, fordi både Sevilla, Aberdeen og Rennes ligger på så få point hver især. Og vi starter så ud med en kamp mod Aberdeen her, som det er en kamp, som vi går ind og simulerer. Den første kamp, vi kommer til at simulere den her kamp her, som sagt, jeg simulerer 3 kampe, og så spiller jeg 3 kampe. Så det her, det er den første kamp, jeg simulerer i den her episode her, hvor vi altså starter ud her mod Aberdeen, tripler ind i banen her, og det er altså Hakim Ziyech ikke med højreskøjen, lige når det næsten det er, der gør det til 1-0 efter 38 minutters spil, og vi fortsætter altså egentlig bare her. Det er dejligt at se, når spillet rent faktisk kan lade os vinde, når vi spiller. Ja, det her så, altså når vi simulerer, det her så forventet, vi ville gøre mod Aberdeen, men alligevel, vi så lige der, at det var Zakaria, der gjorde det til 2-0, simpelthen, og her får vi altså et hjørnespark, lægger den ind, Timo Werner, mine damer og herrer, med hovedet på, gør det til 3-0, og ja, som sagt, her var vi også bare meget cruise control, men det er også Aberdeen.
ja, det er ikke ligefrem det bedste hold, man kan møde, kan man sige. Pulisic her gør det altså til 4-0, kommer ind og får nogle minutter, hvilket er super lækkert, at han får udnyttet det og får scoret, og vi vinder altså kampen 4-0 i alt. Som sagt, Ziyech, Zakaria, Werner og Pulisic med basserne, hvilket er super lækkert at se. Og mine damer og herrer, så skal vi altså til det. Vi skal spille mod West Ham her. Vi kan se holdopstillingen. Kepa, James får lov til at spille lidt sammen med Rüdiger også. Silva, Chilwell, Kante, Kovacic, Jorginho, Ziyech, Werner, Havertz. Det er næsten som det plejer, som sagt, bare lige med meget få ændringer i Rüdiger og James. Og læg mærke til, hvad der står legendarisk, mine damer og herrer. Det er altså første gang, jeg sætter den op på legendarisk igen, den her kamp her. Og vi får se, hvordan det kommer til at gå i hvert fald. Jeg vidste, det ville blive udfordrende, men Havertz, han siger, fuck that. Det er godt, han kan score i spillet. Og han kan gøre det i virkeligheden i hvert fald. Puha. Ja, det er en anden snak. Gør det altså til 1-0 mod West Ham her. Vi fortsætter egentlig stille og roligt her. Prøv at tjekke den boldbesiddelse, der er op der i hjørnet. West Ham 73%. Men prøv lige at dyrke den der afslutning, mine damer og herrer. Hold nu kæft, hvor er det lækkert lavet. Og det er altså Timo Werner. En Timo Werner special. Sikker med dybden, og mamma, man, du kan ikke gøre noget ved det. Og jeg skulle altså også bare lige ind bagefter lige at se den der i langsom gækkelse. Vi skal have den igen. Prøv lige at tjekke det der. Vi tager den helt tilbage fra Silva. Får den lige hældet ned. Havertz kører her. Lige en hurtig 1-2, de laver der. Og så tænker jeg, ved du hvad? Løb. Han får den der. Får den altså lige taget ned med hovedet. Og altså, den der afslutning der, den er altså the audacity til at lave den afslutning. Og som I kan se, jeg er meget fan af den. Jeg skal altså lige have den på alle vinkler her. Ja, I know. Vi kan altså lige se den igen. Altså, ej, hvor er det køligt. Fabianski kommer ud i den, og Timo Werner siger, uopti, farvel og tak. Sat af, min ven. Gør det altså til 2-0 her til os. Og der føles sådan lidt, okay, wow. Vi har sat den op på legendarisk. Alligevel, så cruiser vi bare West Ham. Hvor fanden kommer det fra? Meget få minutter senere, så sker det her. Det er Mark Noble, spiller den til Suchek. Suchek finder Allaire, som, ja. Hvis I var i tvivl, man kan endda faktisk se det på klippet, så trykker jeg legit på firkant for at clear den med Silva. Han gør det ikke, han tager træk i stedet for, jeg var virkelig vigtig tillid på det tidspunkt her. Får altså ikke clear den, og Sebastian Allaire, alle spillere, scorer altså mod os. Vi har chancen for at gøre det til 3-1 her med en Timo Werner. Får slet ikke ordentligt træf for den bold der. Vi går lige hurtigt ind og laver et par udskiftninger, og vi får en Hudson-Odoi der, og vi sætter altså også en Pulisic op foran, også en mand, der ikke får så meget spilletid. Og Nicolas her, som jeg sagde i starten af episoden her, han får også lov til at spille, kommer ind her og ser, om han kan gøre en forskel. Det er West Ham på bolden her. Hætter den altså lige videre. Antonio får bolden, spiller den stille og roligt rundt her West Ham. Bolden i dybden der til Creswell, og det der, det kunne godt have blevet farligt, men heldigvis ikke nok power i det hovedstød der. Kepa kan så stille og roligt gribe bolden, og stadigvæk 2-1 til os med få minutter tilbage her. Vi får en mulighed. Pulisic vender rundt, men slet ikke nok kraft, han får i den afslutning heller der. Det er West Ham, der måske er lige ved til aller sidst at kunne stjæle nogle point fra os, men det er altså Reece James, der får den clearet, og så kører vi altså bare på midtbanen. Dommeren fører der af. Vi vinder 2-1 heldigvis. Den første kamp, som sagt, hvor vi spiller på legendarisk, vinder 2-1 mod West Ham, så det var virkelig, virkelig lækkert at få sejren og se, at okay, vi kan altså godt spille, og det var også lækkert nok, at det trods alt var udfordrende, fordi som sagt, mod Southampton før, altså der vandt vi, der var vi foran 3-0 efter 25 minutter, det er bare ikke sjovt. Det er trods alt sjovere at spille, når man får lidt modstand, så vi kan vinde mod West Ham 2-1, det er lidt mere realistisk, kan man sige. 2-5, hvis det skulle være realistisk, så skulle vi nok have tabt. Ja, 100% vi taber til West Ham senere i dag også. Ja, det, jeg ved, vi gør det. Don't worry. Anyways, vi har så den næste kamp her mod Crystal Palace, hvor vi simulerer, og vi giver så Pulisic chancen fra start af kampen her. My man Pulisic, han greb den fucking chance her. Altså, hold du kæft. 2-0 står der altså en teamspil her, det er Pulisic. Dribler altså ind igen. Prøv lige at se. Hvad laver han? Jeg kan ikke engang huske, om det er ham, der scorede målet til 1-0. Det er noget, jeg ikke lige at se. Det er my bad. Men prøv at se, igen fortsætter vi bare her. Altså, og så ligger han altså lige ind der, Pulisic. Jeg kan som sagt, jeg kan ikke huske, om han scorede det første mål, men han har i hvert fald scoret 2-0, 3-0 eller 4-0 målet, så hat-trick Pulisic der, mine damer og herrer, og det er altså så fedt at se, at han griber chancen. Palace får lige en reducering, det er, hvad det er, men som sagt, det var sindssygt lækkert, fordi Pulisic fik starten. Han er en spiller, der ikke spiller så forfærdeligt meget for os, fordi ja, vores angreb bare er så stærkt, som det er, hvilket er lidt ærgerligt. Sådan er det. Vinder så 4-1 her, og ja, okay, jeg ved så ikke lige, om han har scoret det mål, det er noget, jeg kan få set. I har set det selvfølgelig, I ved det. Det er sådan set også pænt ligegyldigt. Men i hvert fald, vi har den næste kamp, den tredje og sidste kamp i den her episode her, som vi simulerer, det er altså mod Rennes. Og her skete det her problem her, som jeg snakkede om, at jeg havde med, at gameplayet bare lige pludselig
rykkede sig 10 sekunder frem, så jeg kunne ikke engang vise, altså ligesom få highlights med, altså fra simuleringen med, at Abraham får scoret osv. Vi kan se Sar, Nicolas og hvem var den sidste, Hudson-Odoi kommer altså ind og får minutter i kampen der, og vi vinder også 1-0, så ja, ikke så meget at sige om den kamp, vinder som sagt 1-0, og så får vi altså lige, wow, ud af ingenting her, et landstrænertilbud af Italien, hvilket er super spændende, og vi siger nej, fuck that. Så ja, vi har altså den sidste kamp her. Den her kamp spiller vi mod Arsenal, og vi stiller op sådan her. Men meget vigtigt at lægge mærke til, jeg har sat den på verdensklasse, og det er fordi, jeg vil gerne spille på legendarisk, men jeg vil gerne mod de sådan, top 6 hold og andre store hold, hvis vi møder i Champions League osv., stadig holde den på verdensklasse. Bare fordi, jeg ved ikke, jeg var bange for at sætte den på legendarisk, hvis jeg vil blive kørt rundt af Arsenal her, fordi det trods alt er et godt hold. Jeg ved godt, det ikke er i virkeligheden. Okay, I'm sorry. Men det er altså Timo Werner efter 19 minutter, der gør det til 1-0 her. Og jeg kunne godt mærke på, at det er meget stressende for mig at sidde og lave det her live commentary her. Jeg føler ikke, at jeg har givet mig selv nok tid til at snakke om klipsene, før den bare hopper videre. Jeg fik slet ikke snakket nok om den der rendkamp der. Det er også ligegyldigt. Vi hopper altså videre her, får scoret til 1-0 og gør det til 2-0 her. Kovacic på et meget jeg ved ikke, hvordan den der bold gik igennem. Den skulle jeg trods alt nok have taklet. Det skulle han rimelig meget have gjort, men det er ligesom at sige sådan i virkeligheden. Hey, memes. Anyways, vi kommer altså her på 2-0, og igen prøver altså lige en Timo Werner special. Altså, prøv lidt dyrk den pace der. Desværre bliver trækket lidt for langt. Får altså taget den der lige nu. 2-0 ved halvlejen, og vi starter så ud her stærkt i anden halvleg her. Timo Werner igen, altså han gav dem så mange problemer. Altså, de kunne slet ikke følge med om Arsenal. Heller ikke Kai Havertz her. Laver lige den der stille og roligt spilling ind til Timo Werner, og ja, 3-0 efter 48 minutter. Så det var måske ikke så svært at spille på legendar eller på verdensklasse mod top 6 hold alligevel. Så jeg hoppede ind og simulerer i stedet for resten af kampen, og vi kan se her, altså vi gør det til 4-0 her. Arsenal, der ikke kan få clearet bolden ordentligt, så Karia samler den op, sender den ind til Pulisic. Og my man Pulisic, han er on fire, når vi simulerer. Simulation Pulisic er den bedste spiller i hele spillet. Don't fucking come at me. 4-0 vinder altså mod Arsenal her, og det er altså også her, hvor jeg så kommer til min overordnede pointe med serien her. Det er altså, som sagt, jeg prøvede det her med, at jeg ville spille på legendarisk mod de mindre hold, og så verdensklasse mod de store hold. Som sagt, top 6 hold, og også andre store internationale hold. Men jeg er nået til det punkt, hvor jeg siger, hvorfor ikke bare prøve legendarisk mod de helt store hold? Altså, hvad skader det? Andet end jeg bare taber kampen og siger, nå okay, fair nok, sådan er det. Måske var Arsenal heller ikke lige det bedste hold at teste af på, men det kunne godt være, at City ville have givet os mere kamp til stregen, men sådan er det i hvert fald. Vi får spillet en kamp på legendarisk mod West Ham, som faktisk var spændende nok at spille, og de to kampe, vi spiller på verdensklasse, altså jeg er nødt til bare at gå ind og simulere det bagefter, for ellers har vi vundet sådan, som sagt, altså sådan 10-0 hver kamp. Det har heller ikke været sjovt at se på. Men ja, 6 sejre i den her episode her i alt. Forhåbentlig kan det blive lidt bedre fremover, hvis jeg sætter sværhedsgraden op, at det ikke bliver bare sådan, at jeg vinder alle mine kampe, fordi det er også lidt, det er lidt kedeligt både at se på, men også at spille faktisk i længden. Sådan er det i hvert fald. Men som sagt, jeg fik lige snakket om den der rendkamp, der var tidligere, men som sagt, vi vandt 1-0 til med her med målet, og jeg stillede legit op med fuld, reserve opstilling i den kamp, altså så meget som overhovedet muligt. Og selv mine indskiftninger, som I så, vi skiftede Malang Sarr ind, som var den allerførste gang, han har spillet for os i den her serie overhovedet. Vi fik også Nicolas ind, som sagt, og vi fik også Hudson-Odoi ind. Så det var en virkelig, virkelig vigtig kamp for os at få spillet den der Moran. Og altså, ja, altså vi er sikret videre arrangement i CL, og som I kan se her, så er tabellen altså også. Vi har indhentet United en lille smule, stadig 2 point bag dem. Vi har spillet sammen altså et kamp i Wolves ligger lige bag os, men har spillet en kamp mere. Liverpool, City og Bønge i alle hold. Ligger også sådan og driller lidt deroppe. Men i hvert fald, det ligner lige nu, at det er mellem os og United, der skal kæmpe den kamp her om titlen. Så ja, vi har brug for alle de point, vi kan få. Næste episode er altså mod Leicester i den allerførste kamp. Og det er altså en kamp, som sagt, hvor vi prøver at spille den på legendarisk nu. Og der tror jeg, at vi får kamp til stregen. Jeg tror, det bliver en virkelig spændende kamp. Men for nu, så er jeg altså ikke mere kommet til den her episode her. Jeg er ked af, som sagt, at den blev sådan her, fordi man har vundet så lang tid på episoden, og jeg var bare, altså jeg var så utroligt fucking skuffet, da det var, at jeg sad og redigerede. Jeg var bare sådan, okay fedt, endelig færdig med eksamener, eller det var jeg ikke engang på det tidspunkt, men jeg havde lige tid til at redigere det. Jeg tænkte, nu får vi redigeret, for lagt den her video op her, og så sagde jeg legit bare, at jeg skal redigere, og mit cam bare slet ikke er in sync med gameplayet overhovedet. Så det var rigtig, rigtig frustrerende. Jeg håber ikke, det er noget, der sker igen. Det kan ske en gang imellem med Elgato, men nu må vi se. Hvis det sker næste gang, så skal jeg nok have fundet et eller andet fix til det, fordi det er super irriterende. Så jeg er som sagt ked af, at det blev sådan lidt sådan her episode her. Og det der med at sidde og kommentere over klipsene, det er meget spændende, men jeg har ikke gjort det i lang tid, så jeg kan godt mærke, at jeg bliver lidt stresset nogle gange. Man skal nå at have alle tingene ud, inden den bare går videre til næste klip.
Det var spændende nok på i hvert fald, men ved I hvad, det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi har fået episoden ud, I ved, den er tilbage. We fucking move. Og den her serie, altså jeg lover, der kommer til at blive pumpet fucking video ud af den, okay? Trust me. Men udover det, så var det altså det for den her video her, mine damer og herrer. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, ses I mere. Og vi ses.